og de, der er her og kan synge lidt med, bare kom op på scenen. Michael for Dreamers, han er her også. Kommer du? Ja, Fred, du må også gerne komme med. Der har vi så skidt med det. Kom nu op, hvad fanden, Fred, men jeg kan ikke kende dig, du har ikke slips på nu. Ved I hvad? Han er den yngste, nu skal han fandme sidde ned. Er I klar? Er alle klar? Just let me hear some of the rock and roll music. Jeg håber ikke, I vil være til at synge. Det kommer ikke til at lyde godt. Så har vi ødelagt hele festen. Er det fordi, vi skal tage et billede eller sådan noget? Skal jeg sige noget? Nej. Ja, men så vil jeg da sige tak til alle jer, der kom for den der fantastiske udgave af Rock'n'Roll Music. Det er jo det, vi skal. Tak for det, og du er jo altid, vi vil jo aldrig kunne undvære dig, uanset om du kommer som solist, eller du kommer med rocking balls. Vi skal have den der afslutning. Det er helt sikkert. Jamen, tusind tak, fordi I også blev her så længe. Jamen, selvfølgelig gør I det. Ja.
Du skal også have en bog. Skal jeg også have, Thomas? Fordi det er jo dig, der har været alt det her, Mr. Hitchhouse, og muligt andet i vores skoletider. Ja, men jeg skal også lige sige til dig, at jeg var jo den allerførste, der kom i Hitchhouse. Fordi jeg kom før det blev til Hitchhouse. Der havde vi allerede udsendt bladets hit. Det gjorde vi ved den store Beatles-koncert i 1964. Der var jeg og Knud Ørsted og forskellige andre. Vi var rundt og lægge det første eksemplar af den på alle sæder i KB-hallen. Var der nogen, der tog den med hjem? Var I til Beatles i KB-hallen i 1964? Det var jeg. Hvor lagde du så dit eksemplar af hit? Det lå på alle stolene. I delte 8.600 eksemplarer ud til to koncerter. Det var sådan, det var. Og så kom jeg jo til at skrive i Hitchhouse, og det havde jeg allerede gjort. Og der havde vi redaktion, før det blev til Hitchhouse, inde i baglokalerne. Så jeg kom der altså allerede fra sådan cirka maj måned 1964 i Hitchhouse. Jeg var dog ikke som Fred Fugt en af de første, der dansede. Det vil jeg lige sige. Jeg afleverede bare mit materiale. Ja, og så vil I afslutte med et nummer her. Det vil vi, men allerførst, lad os give Jørgen det nye udsæt. Kæmpe hånd. Så siger jeg tak, men Jørgen. Tusind tak. Og hvor har I gjort det godt, og det er alle de her sange for denne her engangsopførelse. Det synes jeg er virkelig super. Tak skal I have, og dermed jeg har ikke nogen hånd her, men min tredje hånd. Min tredje hånd. Men tak skal I have. Nyd nu det sidste nummer for i dag med Black Mariah. Ja, og det sidste nummer, det er til at forære en, der skulle have været i dag, men som ikke er. Han har spillet Røvende Laser over på Hitchhouse. DC 9. Så ved I, hvem det er. Præcis, Peter Belli. Spiller penge i en hat.
scenen. Siger han skylder mest en barbega i skat. Tusind tak, siger jeg til jer også for den fantastiske, ja, både de fantastiske numre, I har givet som Black Mariah, men også for den backing, I har leveret her i den sidste time. Var det ikke en fantastisk dag? Dagen er jo selvfølgelig længere endnu, men de her fire timer, der har jeg i hvert fald nyt helt utrolig meget. Vi fik også en masse numre, som vi ikke tidligere har haft med. Og så fik vi nye versioner af nogle af de numre, vi har hørt. Nogle af de store numre. Jamen, jeg vil da bare sige, at vi arbejder videre. Selvom det er 10 år siden nu, så kan vi godt klare de næste 10 år. Og vi satser på at være tilbage igen med denne her helårskoncert. Første søndag, selvfølgelig i september måned, i 2025. Og så håber vi på alle jer. You made my day. Tusind tak, fordi I kom. Tak fordi I også hører Radio P5, og må I have en fortryllende aften. Bye bye. Kom godt hjem, eller hvor I skal hjem.